En god slagter er en, som ved alt om sit produkt. Hvor det er gået hen, hvilken mad det har fået, hvem bunden der har passet det er. Altså at man er kreativ inden for sådan helt akkurate håndværk. Selvfølgelig skal du også være et godt menneske og ikke tage slik fra fremmede og sådan nogle ting. Det er et spørgsmål om at have respekt for råvarerne og respekt for kunden. Den kundekontakt og kunne give kunden en super aften ved at vide, at det håndværk, jeg har afleveret, det går mig glad. Du skal også være lidt kreativ, når der kommer en sød kunde og spørger, hvad de skal lave med den her lammekød. Så giver jeg vejledning, hvordan de kan stege det. Er det sommer, hvordan de kan grille det? Er det vinter, hvordan man kan ovnstege det? Som slagter, der kan vi det hele. Jeg har valgt at blive slagter. Fordi jeg altid har elsket at lave mad. Jeg synes, det er super fedt at arbejde med mad og med mennesker. Det er fedt at arbejde med gode råvarer. De fleste slagter ser jo brandgodt ud. Det falder naturligt for dem, der vælger at arbejde med kød. De kommer måske og spørger, hvad har du i dag, Rune? Jamen, jeg har flæskesteg, ribbenssteg, skinkesteg, and. Grisehæler. Vi sælger kanin. Vandbøffel, jeg har zebra, jeg har krokodille, jeg har springbuk. Æbleflæsk, alt skal laves. Hvad betyder et godt stykke kød for mig? Er det fast? Er det frisk? Ser det godt ud? At der også på et eller andet tidspunkt sidder en jern mellem ørerne på det. Et fantastisk koncept, som vi kalder slagterhumor. Og det er, det vil ikke sømme sig. Prøv lige at give ham et stykke pålæg eller et eller andet, altså. Så forfærdeligt underlødigt. Du skal grine af det meste. Er du træt? Sorry for dig. Du skal bare holde ud hele dagen. Du kan blive pølsemager, blive slagtermester, få dit eget sted. Sikret jobgaranti, altså der er job alle steder til dig, når du er færdig. Det er fedt at være slagter. Det er også super fedt at kunne bruge sine slagteregenskaber privat. Og sjovt nok, så kommer mormor altid på 82 og spørger, hvordan flæskestegen skal stege, selvom hun har gjort det i 60 år. Du får måske det bedste erhverv, man kan få. Og være med til at bevare en af de smukkeste håndværkssteger. Forædle de ting, vi spiser. Du står med et svendebrev, du selv har fortjent. Gør med det, som du vil, men gør noget ordentligt med det. Gør noget, som du bliver glad for.